Underbukser så også det her, det er faktisk klasse. Lige have en pude. Ja, ikke? Under the resting leg. De under the resting leg? De er selvfølgelig begge to resting. Bent leg. No. Bent leg. Nå. Velkommen til endnu en episode af Det Kommer An På podcasten, hvor vi tager spørgsmål og dykker lidt dybere ned end blot de 15 sekunder, man har på Instagram, når vi laver spørgerunder. I dag, der har jeg endnu en gang en gæst med, og endnu en gang er det den selvfede Niklas Vestergaard. Tak. Ja, fin det, præsentation. Det er jo det, det hedder fra nu af. Vi har jo lige skiftet position. Det lyder meget vulgært, men vi har jo lige optaget den omkring overhead press. Ja. Og dagens episode er jo et spørgsmål fra en af jer lyttere. Så hvis I ikke følger enten mig eller Niklas, men mest mig, hvis I gerne vil have indflydet podcasten her, og gerne vil have besvaret spørgsmål, så smut ind og følg os ind på Instagram. Niklas, kan I finde på Niklas Vestergaard. Er det godt, det du hedder? Jo, Niklas.Vestergaard. Ja, og mig, Morten, N to the P, eller bare N P. Your host. Your host, yours truly. Dagens spørgsmål, som I nok kunne se fra titlen af episoden, det er variation i træningen overvurderet? Var det spørgsmålet? Det er spørgsmålet. Det var ikke bare broad variation, det er, om det er overvurderet. Er variation i træning overvurderet? Alright. Har du hørt det anderledes, da jeg sagde det? Jeg tror, du præsenterede det anderledes, men det er fint. Jeg er klar, jeg er klar. Jamen, det er stadigvæk det samme, vi snakkede om lige inden. Ja. Hvad hedder det? Det, jeg tænker, og det, vi snakkede om, det var jo lige, vi skulle lige starte med at fortælle, eller definere, hvad er variation? Ja, fordi det er også det typen af variation, der vurderer, om det er undervurderet eller overvurderet. Præcis. Eller tilpas for den tilskyld. Eller ligeskabet. Fordi nu antager man jo bare, fordi man ikke har mere kontekst til spørgsmålet, man antager, eller det gør jeg, at variationen her måske er i øvelsesvalg. Det tænker jeg også, at det er de fleste mener, når man snakker variation. Præcis. Shock the muscle. Shock the damn muscle. New angles, bro. Jamen, skal vi starte der? Hvad er variation? Lad os prøve at få defineret det lidt. Nu kommer vi ind på, at den mest kendte, det er jo at skifte øvelse. Og den kan vi, der kan måske godt hurtigt lige skyde ind, at det måske er rigtig overvurderet. Det er rigtig overvurderet at skifte øvelse. I hvert fald i nogen tilfælde. Det kommer vi lidt ind. Det skal vi nok uddybe. Men sådan i det store billede, så det er at skifte øvelserne ud ofte. Ofte overvurderet. Ja. Overvurderet, og det er Gary Vee stemme, der kommer. Ja. Overrated. Overrated. Jamen, øvelsesvalg er den mest kendte, men jeg tror nogle gange, folk glemmer, hvor lidt der skal til, før man kalder det en variation. Så på et træningsprogram, hvis man bare kigger på det, så har man jo sine forskellige øvelser. A, B, C, D, E, F, C, afhængig af, hvor langt det er. Den næste kolonne, så har du set mængden. Næste kolonne har du så dine reps. Så har du dit tempo. Muligvis, så har du muligvis din sværhedsgrad, RPE eller RIR. Og og det er vel egentlig... Pause. Pausen, ja. Det er sjovt, du sidder præcis og... Det er som om, at du bruger min skabelon til træningsprogrammer. Jamen, jeg elsker, at det er så ens. Dem, der laver gode, detaljerede træningsprogrammer, har jo basically den samme template. Vi skifter bare farve. Præcis. men du ved, variationen... den variationstype, vi oftest bruger, det er jo rep schemes, altså ændre repsene og intensiteten. Procenter snakker vi ikke lige om, men den vil automatisk ændre sig, hvis du ændrer reps, typisk. Præcis. I hvert fald. Man kan også sige, bare lige i forlængelse med alle de kolonner, du lige nævnte, så er variation i bare en af de kolonner jo også kategoriseret som variation. Så tempoet i en øvelse kan også være variation. Det kan godt være, at du ikke har skiftet øvelsen ud, men øvelsen kan skifte fuldstændig fokus ved at ændre tempoet helt. Der kan være en pause i bunden, hvor førhen var det constant tension. Lige pludselig ændrer det jo fuldstændig formålet med øvelsen, og derved sker der jo egentlig i virkeligheden en kæmpe variation. Ja. Så det var sådan lidt, altså det er jo alle de variabler, vi har at pille med, og hvis man bygger et rigtig godt program, så kommer man ind og piller ved dem alle sammen over en lang periode. Mm. Altså 3 til måske 12 måneder ændrer man på de her variabler. Yeah. Men jeg tror oftest folk har den der tanke med, at variation det er at skifte øvelser, netop fordi man har hørt, at
man får mere ud af sin træning, hvis man rammer forskellige vinkler, og man laver nogle forskellige rep ranges og ting og sager. Men folk hører det fra bodybuilding-miljøet og så videre, og tror, at det skal ske på ugentlig basis. Hvor at i virkeligheden, så er det noget, der kunne ske fra fase til fase, eller fra kvartal eller halvårlig til halvårlig. Ja. Ja, så lad os starte med øvelser. Variationen af dem, hvornår giver det? Fordi som vi også sagde lige i starten, så er det for det meste overvurderet, men nogle gange er det jo altså også ganske fint, også at gøre det lidt hyppigere end, end faktisk fra fase til fase. Ja. Så man kan jo sige, hvis måden vi bygger muskelmasse og styrke, det er jo ved at skabe progressiv overload. Og når vi skal skabe det, så er det sgu bare nemmest at have nogle øvelser, man vælger at køre i længere tid, som er nemme at tracke sin progression i. Ja. Vi kunne tage bænkpres, for bare hvis vi leger med tanken om bare bryst, bare for at gøre det nemt. Ja, lad os lige skære det ind til bare en brysttræning. Ja, så du har en bænkpres, den er super nem at løfte mange kilo i, den er super nem at loade, det vil sige, at der kan komme... Vi kan microloade, men vi kan også lave nogle lidt større spring vægtmæssigt. Det er også en øvelse, der er relativt nem at øge antal gentagelser i. Så det er sådan en all-around god øvelse at tracke progression på vægt, reps og set. Mm. Det vil være rigtig ærgerligt at skifte den ud hver uge. Du bliver i hvert fald aldrig god. Nej. Også fordi, at der er en vis kompleksitet i det. Altså, der er noget indlæring, nogle neurale adaptioner, som kommer ved at lave øvelsen ofte. Præcis. Så typisk vil man jo måske holde sit A-løft konstant, faktisk. Ja. Altid. Stort set. Stort set. Så er der jo de her små variationer, som rep schemes og så videre. Præcis. Så men hvis vi holder det til øvelsesvalg, så vil ens A-øvelse måske... Altså jeg vil næsten sige, hvis du er en, der gerne vil skifte ud, så vil jeg stadig minimum køre det et halvt år, tror jeg. Mm, så hvis du gerne vil køre bænkpres, jamen så synes jeg, at du skal give det et halvt år, fordi der er en indlæringsproces, så er der et sted, hvor du kan udvikle dig. Og det er jo ligesom, der skal ligesom nok tid til, før du virkelig kan mærke benefitet af en øvelse. Så det der med at skifte den ud hver uge, så skal du først til at finde din startvægt i måske de første par sæt. Så har du et par effektive sæt, og så har du måske næste uge skiftet den ud igen, og så er det lidt samme mølle, så du får egentlig ikke det meste ud af din træning, netop fordi, som Morten nævnte, at det neurale skal lige være på plads først. Så selvom du føler dig presset, så er det ikke sikkert, at det er sådan rent muskulært. Det er ikke sikkert, at du recruiter alle dine motor units og muskelfiber osv., netop fordi det er en neural tilpasning, der skal til først. Præcis. Så det er derfor, det giver så god mening at holde sit main lift eller sin A-serie konstant. Ja. Så i sådan en A-serie, altså den første øvelse, man laver, der er det totalt overvurderet at variere øvelsen. Ja. Så lad os bare lege, der er tre brystøvelser i en træning. Bare for, så har vi B-serien, det er en push-dag. Mm. Det kunne være en form for dumbbell press. Ja. Incline, decline, whatever. Hvad er din mening her? Jamen så faktisk også i B-øvelsen, hvis det er til den samme muskelgruppe, vi snakker. Den vil jeg også holde relativt konstant i nok minimum tre sammenhængende programmer, tror jeg. Så afhængig af, om din blok er 3, 4, 5 eller 6 uger, jeg synes i hvert fald minimum, det skal være tre blokke. Så det vil typisk være 3-6 måneder måske. Yeah. Igen. Simpelthen for at kunne malke nummer 2 løft også fuldt ud. Men så kunne jeg godt være tilbøjelig til at bytte den ud. Og hvis det er et løft, rent personligt, hvis det er et løft, der ikke rigtig klikker med mig efter et måned, hvis jeg ikke kan mærke det i den muskel, jeg gerne vil træne, hvis jeg ikke synes, at progressionen er god nok, og jeg mener, alle andre variabler, der har noget med livsstil at gøre, er på plads, jamen så har jeg givet den en chance, men den passer måske ikke helt til min kropsbygning. Det kunne være en maskine eller et eller andet. Så kunne jeg godt finde på at bytte den ud hurtigere, fordi så gider jeg heller ikke spilde for meget tid på den. Mm. Men nu snakkede vi om en dumbbell press, som er rimelig basal, og som man kan tilpasse kropsbygningen. Ja. Den vil jeg måske ikke bytte ud. Dog vil jeg sige, at jeg kunne godt finde på bare at ændre vinklen en lille smule. Så jeg bytter egentlig ikke øvelsen ud. Jeg laver stadig en dumbbell press, men det kunne for eksempel være at gå fra en flad til slightly incline til high incline. Så man stadig laver det samme bevægelsesmønster, men man laver lidt noget andet. Det kunne jeg godt finde på fra fase til fase. Ja. Men jeg vil stadig have de her tre sammenhængende faser, hvor øvelsen
basically er den samme. Klar. Det vil jeg typisk gøre. Ja. Jeg vil, jeg er med dig langt hen ad vejen. Jeg vil nok ikke holde den et halvt år, ligesom A-øvelsen. Der vil, jeg vil have en højere udskiftning her. Men... Et halvt år er også et langt program. Ja, det er et rigtig langt program. Jeg tror, at det længste blok er 5 uger for mig, så det vil være 15 uger. 4 måneder vil det så være. Ja, så, og det vil jeg synes være rigtig fint. Og som du selv siger, for at malke progression og så videre, men efter en 2-3 programmer vil jeg gerne være tilbøjelig til at skifte den ud. Så kommer vi så ned i den tredje øvelse på programmet, en C-serie. Det kunne være en fly, det kunne være en push-up, det kunne være en brystpresmaskine. Typisk en øvelse, der ikke kræver noget indlæring, sådan rigtigt. Det kræver måske et feel-set for at bruge et godt bodybuilder-term, ikke? Og så er du inde i det. Her vil jeg skifte den her ud hver fase, for at der sker noget nyt. Vi får, hvad hedder det, hvis det er en cable fly eller en chest fly generelt, så får vi effektiv set stort, altså fra uge 1. Basically, ja. Ja. Så vi har altså 5 uger, hvis det er et 5 ugers program, vi har altså 5 uger udelukkende med effektiv set. Jeg vil også være så fræk at sige, at jeg kunne sagtens finde på, hvis det er enten min egen eller klientens ønske, at det, der skal sgu ske noget mere, så vil jeg helt sikkert være tilbøjelig til at skifte den her hver uge. Ja. Og sige, at her har du en form for bevægelse, du skal lave. Du skal lave en brystøvelse, det skal være en fly eller en machine press. Det eneste, jeg specificerer her, er, at det er en øvelse, der er plug and play, hvor vi har effektivt set fra, hvad hedder det, første træning. Det vil sige, at der ikke er noget spild. Mm. Så jeg vil sagtens kunne, hvis det var ønsket, og hvis det var for at holde motivationen høj, skifte den ud fra uge til uge, hvis jeg skulle lave et program, hvor jeg ikke tager højde for, hvor jeg skal tage højde for, hvad der giver mening, så vil jeg skifte den ud på mesobasis. Ja. Face to face. Meget enig. Jeg er faktisk 100% enig. Så præcis som du sagde, hvis klienten er en, der er mere, der keder sig hurtigt med øvelser, så kunne jeg godt finde på bare at sige fly of choice. Ja. Du vælger selv. Vi har en bred rib range. Det skal bare være tæt nok på failure, så får du det, vi skal have ud af den. Præcis. Det er ikke så fucking vigtigt. Nej, det er det sgu ikke. Og hvis det er en herre, ikke nødvendigvis en herre fra Danmark, to be honest, det kunne lige så godt være dig og mig. Selv high level. Altså, som egentlig bare gerne vil have et højere bryst. Et højere bryst. Alle vil have højere bryst. Som gerne vil have et større bryst. Og udvikle det. Man er ligeglad med, om det lige er upper chest. Eller sådan, går ikke for meget op i weak points. Nej. Så er det fucking bare, om det er en incline fly, decline fly, mid fly, whatever. Bare lav noget, der er tæt på failure, så vokser patterne. Ja. Og så lige meget om det er incline. Hvis det var en top bodybuilding atlet, så ville man måske være mere specifik. Man kunne stadigvæk godt lave off-choice, men så vil jeg sige incline, fly, off-choice. Så skrive, hvad er målet? Hvad er det, vi stadigvæk gerne vil ramme her? Ja. Men det er lidt lige meget, om det, hvis det er incline chest. Det er lidt lige meget, om hvilken slags fly det er. Bare gerne have, du laver en fly, der favoriserer øverbryst. Præcis. Og det kunne man gøre, hvis der var andre muskelgrupper. Kunne det også være i forkortet og forlænget stadie, man kunne gå ind, eller okay. Mid-range. Ja. Og hvis folk ikke er med på det, så har man jo 3 stadier typisk på hver muskel. Der er ligesom der, hvor musklen er så langt forlænget, som den kan. Altså den er under fuld stræk. Og det er ikke alle øvelser, der gør det. Og så er der ligesom en mid-range, hvor man typisk er stærkest, fordi man ikke kommer ud i de her yderpositioner. Så har du ligesom den fuldt sammentrukket position, som man heller ikke kan komme i alle øvelser. Så der kan man også bare sige, jamen, for eksempel til armene eller et eller andet, det er det nemmeste at tage en bicep curl. Godt, ja. Du skal bare lave en fuld forkortet biceps øvelse of choice. Ja. Så det kunne være en spider curl, det kunne være en kneeling squatting curl eller et eller andet. Ikke? Bare lige for at folk lige med, når man forkorter sin biceps, så er det med albuen foran dig, så med, med en skulderflexion. Præcis. En midrange, der hvor du er stærkest, det vil være overarm langs siden. Det kunne være en helt almindelig standing bicep curl. Ja. Og en forlænget, det kunne være noget, hvor vi ekstenderer armen, har armen bagved os. Det kunne være en incline dumbbell curl. Præcis. For og så kan man jo selv vælge, om man laver det i kabler, maskiner, eller om man laver det med håndvægte. Målet er bare at få den fuld forkortet, eller forstrukket, eller forstrukket. Fuld forkortet, eller forlænget. Ja. Så igen, der kunne man gå ind og sætte en lille specificitet på. Ja. Hvis man virkelig ville nørde det, ikke? Ja. Så det er jo sådan øvelser. Der er det klart overvurderet
i A-øvelserne. Ja. Måske også B-øvelserne til en vis grad, men ikke helt lige så meget som A. Og i C-øvelserne, der er det faktisk ikke overvurderet og varieret. Der kan du sagtens gøre det fra uge til uge, face ja. To face. Og det er jo også, nu kommer vi lige ind på det der med vinkler og stadierne, musklen arbejder, eller mest presset, eller hvad man skal sige. Hvor fanden var det, jeg ville hen med det her? Måske det var en variation i sig selv også. Det vil give mening at lave mere variation på det, netop fordi, at din bænkpres er mid-range på brystet. Ja. Så hvis den er konstant, så arbejder du hele tiden konstant i mid-range. Så det giver mening at have mere variation på de mindre øvelser, fordi så kan du arbejde og få en komplet trænet brystkasse. Ja. Så du ved, og typisk det, man vil gøre, er jo at tage B og C, og så prøve at favoritisere noget af det, som bænkpressen ikke kunne. Så en incline vil jo måske regne ramme lidt mere op og chest og lidt mere stræk på os, lidt mere forkortet i virkeligheden også. Længere range of motion og din isolationsøvelse, så kan du komme i fuld strukket og forkortet position. Så du ved, for helvede. Forstræk nu bare de muskler, venner. Forstræk den, ikke? Så ved man, det er god træning. Men så kan du ligesom kigge på dine træninger og så sige, hvornår har jeg en komplet brysttræning? Det er måske, når man har det her. Hvis du ikke har det i hele din fase, har en komplet brysttræning, så gør du noget af det i den næste fase. Så igen, så det der med variation. Prøv at lave noget af det, du ikke får ud af din A-øvelse, men det behøver ikke nødvendigvis være på ugentlig basis. Det vil vi måske gerne i isolationsøvelserne. Ja. Men du kan også prøve at få din komplette træning over din 6 måneders træningsperiode. Ja. Helt sikkert. Så det var lige lidt nuancer til, hvordan man egentlig kigger på et program, som bodybuilder i hvert fald. Ja. Så er der jo variation i de lidt mindre ting. Set, reps, tempo, pause, rier, RPE, ja. Så videre. Og det er jo de her ting, som jeg ved ikke, om det er måske lidt svært at komme ind på, fordi at det afhænger meget af mål, det afhænger meget af den enkelte. Men bare lige for at lige starte den her og kaste den sådan lidt broad ud, så er det jo det, der sker fra face til face i stort set alle løft. Så hvis du gerne vil være stærk i bænkpres, så vil der sandsynligvis være, og det var lidt det, vi snakkede om i overhead press episoden, som var den forrige episode, det var, at du nok fra face til face vil starte lidt højere i reps og gå ned i reps. Og det er jo en variation, at du går fra 5 i den ene fase til 4 i den anden fase til 3 i den tredje fase. Yes. Und so weiter. Det er jo variation, kan man sige. Ja. Og så var der også det, hvis vi lige hopper over til overhead pressen, der hvor vi snakkede om, at man måske godt i en fase kunne køre 5'er, 4'er, 3'er. Så du kører en eller anden form for undulating periodisering. Præcis. Det afhænger jo af variation. Ja, det afhænger jo af konceptet, hvad for den periodiseringskoncept du kører. Ja. Du kan også gøre det endnu mindre, du laver simpelthen undulerende rep schemes på den samme dag. Ja. Som vi kender det fra kilo strength, som flere fra der kører sig taget. Hvor at, jamen det hedder måske, du skal lave 6 sæt, så laver du 5-5-3-3-2-2. Så laver du variation i din mikrofase i virkeligheden. Eller hvad fanden er det, man kalder en dag? Microcycle. Nå, det er bare det er en training. Nej, er det ikke en micro? Nej, det er micro, uge. Det er ugen, og så, ja, har, rigtigt, du din, sådan, så har du dine training sessions. Og det er så det mindste. Så du har det training sådan, session, micro, meso, macro. Jeg husker det, som træningerne også hed eller andet. De hedder bare training sessions. Nå, okay. Men det er i hvert fald... Correct me if I'm wrong, men det er jeg meget sikker på, at det bare var training. Ja, det er nok ret i. Micron er nok ugen, ja. Anyhow. men der laver du variationen på daglig basis. Ja, set basis, ja. Ja, som også kunne give mening. Så det hele giver mening. Og jeg tror måske også, vi har besvaret spørgsmålet i forhold til det med øvelserne, fordi det der er den største misforståelse ved. Og variation i set, reps, tempo, whatever, sker hver fase til en vis grad, ikke? Jo. Det er jo også, hvis man skal blive ved med at blive bedre på et tidspunkt, så kan du ikke bare tilføje 2,5 kilo om ugen på stangen. Så man bliver simpelthen nødt til at gå ind og pille ved nogle variabler, som ikke har noget med kilo at gøre. Præcis. Så det vil sige, eller det kan godt have noget med kilo at gøre, men hvis du ændrer kiloene, så ændrer du typisk også rep-schemet, så du kan få mere vægt på. Præcis. Eller du ændrer tempoet, så du kan bruge den samme vægt, men få den samme relative effekt ud af det, for eksempel, eller et eller andet, du ved. Så det, på et tidspunkt, når du måske har trænet 2-3 år ret seriøst, så går man rigtig meget ind og piller ved de her variabler. Man har lidt set, når man sammenligner periodisering med bare helt almindelig træning til failure. Nybegyndere har det lidt den samme effekt. Ja, når du bliver mere advanced,
så bliver du nødt til at bruge noget periodisering, for at du kan holde din træning kørende, holde den progressivt. Præcis. Bare lige for lige noget, jeg kom i tanke om, men det her med at variere A-øvelsen fra fase til fase, kan også være, det er jo ikke selve øvelsen, men det kan godt være variationen af øvelsen, så du går fra en, hvis du laver 8'er i bænkpres i den første fase, så kan du godt gå hen og lave 6'er med pause i bunden. Så har du egentlig varieret øvelsen. Ja. Det er stadigvæk den samme øvelse, men du ændrer en variabel i øvelsen, altså tempoet her. Præcis. Så det er fuldstændig samme øvelse. Du skal stadigvæk lave præcis. Du forstyrrer ikke de her neurale adaptioner. Du tilføjer bare et nyt tempo til øvelsen, ja, for at du netop kan blive bedre og stærkere, ikke? Altså man kan jo også sige, jo mere erfaring man har, hvis du har trænet plus 5 år, meget seriøst, eller plus 10 år, så ser vi også, at man kan faktisk tillade sig at lave mere frekvente jumps, fordi man er så inde i de forskellige øvelser, at den neurale tilpasning, den sker utrolig hurtigt. Ja. Så hvis du er mere tilbøjelig til at skifte øvelse mere frekvent, jamen så hvis du har trænet længere tid, så sker det nok ikke. Hvis du bare tænker ren bodybuilding og ikke for styrke, fordi for styrke er det faktisk endnu mere vigtigt, at du ikke skifter. Ja. Men hvis du bare er bodybuilder og skal lede efter en stimuli, så kan du nok godt den ene fase køre bænk, næste fase køre flad bænkpres, tredje fase køre en machine press, uden det nødvendigvis betyder noget, når du kommer tilbage til din bænkpres, fordi ja, du er så meget inde i træning, at det føles helt naturligt. Ja. Det man også bare skal huske på, er at vi bliver nødt til at have en eller anden form, en eller anden måde at track tingene på, og det er sådan set det vigtigste, ja, synes jeg, når det kommer. Ja, så hvis du skifter hver fase af 5 uger, så går der altså 15 uger, eller i hvert fald 10 uger fra du færdiggør et program, til du er tilbage til bænkpressen, så kan du først sammenligne din effekt efter 10 uger. Hvis effekten så ikke var der, så har du måske brugt 10 uger, eller du kunne i hvert fald have brugt 10 uger smartere. Ja. Fordi hvis du kommer tilbage til bænkpressen, og du ikke matcher dine gamle kilo sådan relativt hurtigt, jamen så er du ikke tilbage på samme niveau. Nej, og så kan det være, at du har 2 ud af 5 uger, du har effektive... Ja. Effektive sessions. Fordi det er først, du når kun lige at have 2 eller 3 uger, hvor du kan nå overhale det, du havde for 10 uger siden. Og det er måske ikke den mest effektive måde at træne på. Præcis. Ja, ellers noget. Pepsien er fucking tom. Altså. Det betyder, at vi har skudt i 25 minutter. Har vi det? Ja, 23. Ja, close enough. Jeg, godt, jeg har også været tørstig. Tørstig. Ja. Ja, jamen... bottom line er, den går vel en gradvis fade fra overvurderet, ja, til fint. Ja, den kommer vel aldrig ned i undervurderet. Nej, det synes jeg ikke. Nej. Det synes jeg ikke. Så den fader igennem programmet, ikke? Jo, det vil den gøre, og kompleksiteten af øvelserne er nok, ja, det vigtigste at tage højde for, når man vil variere i øvelser. I, ja, forhold til, hvor ofte man vil variere dem i hvert fald. Og så vil det også bare altid være variation fra fase til fase, mm, i alle de her små ting, som set og reps. Ja. Bottom line, det kommer an på, ikke? Sådan. Fedt, mand. Tak fordi du endnu en gang gad at gæste i podcasten. Fornøjelse. Selvfølgelig, hvis I ikke følger Niklas, så smut ind og følg ham inde på de sociale medier. Følg også DN Coaching, hans træningsprogramsfirma, han har sammen med Mr. Rice Guard. Vores træningswebshop. Ja. Rice Farm. Rice Farm. Smut derind og tjek det ud. Tjek Niklas ud. Og så selvfølgelig, så sidder han jo i en overdådig t-shirt. Så hvis I ikke allerede lytter til vores podcast, der kører, som Niklas og jeg har sammen med Risgaard, Ibsen og Peter Benson, så smut også ind og lyt til den. Og så vil jeg altså bare sige tusind tak, fordi I endnu en gang enten lyttede med på Spotify, iTunes, eller så med på YouTube. Tak fordi I lyttede med. Vi ses. Ja.